Altså, jeg tror altid, jeg godt har ville være en fe eller prinsesse, sådan siden jeg var helt lille. Jeg har også altid gerne ville lave teater og cirkus. Og så efter jeg var færdig med min uddannelse, så fandt jeg simpelthen gadeteater, fordi jeg kendte nogen, der spillede musik ind på Strøget. Og så tænkte jeg, hvis de kan få det til at fungere som deres arbejde, så kan jeg vel også. Og så lavede jeg Guldfeen. Ja, så tjente jeg nogle penge ved det, og det var sådan, det startede. I dag så skal vi ind til Vejle Fjord Festival, hvor jeg skal optræde med min forestilling med Prinsesse Toben, som er sådan en interaktiv børneforestilling, hvor børnene både er med, og hvor jeg laver nogle tricks for børnene, sådan en meget cirkuspræget forestilling. I går var vi også til Vejle Fjord Festival, hvor jeg var guldfe. Mike, han er jo street performer, og han jonglerer med både knive og motorsav og cykler på en høj ethjulet cykel. Og dengang vi mødte hinanden, boede han i London, så der flyttede jeg over for at være sammen med ham, hvor vi lavede gadeteater derovre. Og så flyttede jeg til Danmark, og så flyttede Mike efter mig. Og så har vi været sammen siden. Og nu bor vi i Sellerup i Vejle Kommune på den gård, jeg er født på. Når jeg optræder, så er Mike min tech og mit crew, og han passer børnene. Og når Mike optræder, så passer jeg børnene, men han er sådan ret selvkørende, når han laver sine forestillinger. Jeg har været med til Vejle Fjord Festival, jeg tror det er 4 år efterhånden. Vi har både haft cirkusworkshop med derinde, hvor man kan komme og prøve alle vores cirkusting, og jeg har været guldfe derinde, og jeg har været dansefe derinde, og i år lavede vi en parade i samarbejde med kommunen, så vi kunne åbne festivalen, hvor man kunne være med til det. Så det har også sådan udviklet sig over årene, hvor meget indhold vi har stået for. Jeg synes, Vejle Fjord Festival er en rigtig god festival. Altså, der er mange forskellige indslag og vildt flot lokation. Altså, nede ved fjorden, det er bare dejligt. Min søster sagde, da hun var med på festivalen i år som gæst, var sådan, ej, hvor er det fedt. Man får totalt lyst til at flytte til Vejle. Og den stemning, synes jeg egentlig, det synes jeg, der rammer meget godt. Guldfeen siger jo ikke noget. Og det gør hun ikke, fordi det er mest magisk. De der møder, jeg får med publikum, og publikum er mest børn. Og nogle gange så er det, som om tiden går sådan helt i stå, når jeg er guldfe. Og det allerbedste, det er, når forældrene også bare har god tid til at ligesom at det hele sker i børnenes tempo. Og det der med at se dem i øjnene, der lyser op, og de er sådan helt, alt er bare guld. Og det er ligesom, de ser jo en rigtig fe. Altså, forældrene er sådan, ja okay, de kan godt se, at jeg har gjort noget ud af det og sådan noget, og de lever så også ind i det, fordi de har børnene med, men mest er det jo, altså den der, altså ligesom at pirre børnenes fantasi, at de tror på, at det er en rigtig fe, og de tror på, at det er ønsker, og det synes jeg, der er vigtigt. Så det er meget dejligt at få den oplevelse. Og så er det jo altså mega fedt, at det er mit arbejde. Altså hvis man virkelig vil noget, så kan man det. Man skal bare, man skal ture og prøve, og så skal man ture og blive ved. Altså så kan man det meste.